Vi har kørt Toyota GT 86'eren før, og det er en rigtig fornem bil. 2 liters 4-cylindret boksermotor med 200 hestekræfter og et lavt tyngdepunkt. Det er okay, man mangler lidt hestekræfter, men når du så kombinerer det med en lille kompakt sportsvogn, der har baghjulstræk og Toyota Prius-dæk på, jamen så kan den altså godt køre sidelands, vil jeg helst sige. Til gengæld så her efterfølgende, så er Toyota kommet med en TRD-version, og TRD det står for Toyota Racing Development. Og det er sådan set Toyotas svar på BMW M eller Nissan Nismo for eksempel. De ting, der er blevet gjort i første omgang i hvert fald, det kan godt være, der kommer noget her senere med hestekræfter. De har i hvert fald lavet en racemodel af den med en turbo, der fik omkring, jeg tror det var 400 hestekræfter eller sådan noget. Men i første omgang er det her altså kun styling og lidt teknisk. Testmodellen her, den har fået, ja, hvad der så må kaldes for ekstraudstyr for 100.000 kroner. Og det er jo primært stylingen. Den ligner efterhånden en bil, der måske burde have 300-400 hestekræfter. 4 udstødningsrør har den, og det får så også folk til, når man holder i lyskrydset, blandt andet med den nye styling her, og rulle vinduet ned og spørge, om man lige kan få lov til at høre den. Og det siger man så, det vil man helst ikke have, de skal, fordi den lyder overhovedet ikke, som de havde regnet med, den vil gøre. Den lyder meget bedre med den nye sportsudstødning, den har fået på, men ja, det er godt som en V8'er, det lyder den altså ikke, når folk tror, der ligger 400 hestekræfter under hjelmen. Noget andet, som det her TRD-kit også giver med, det er, at man får sportsfjeder, og det gør den altså rigtig, rigtig hård. Det er virkelig en bil, der bare føles som en bil, der nærmest kun burde køre på track day eller til track days. Og altså, hvis man synes, at GT86'eren var hård før, jamen, så er den blevet rigtig hård. Når du kører over et bump eller bare nærmest en lille sten, så kan du virkelig mærke det. Og så har man nok vigtigst af alt her på det her kit, som der hjælper på performance, når man kører på banen, fået nogle større dæk med. De her Prius-dæk, de er altså blevet udskiftet med nogle Michelin-dæk, der sikrer en helt masse greb i forhold til tidligere. Det betyder ikke, at man har svært ved at få bagenden ud at skride. Det kræver simpelthen bare et tryk på VSC-sport-knappen her, som den hedder. Eller du kan slå det traction helt fra, så skal du i hvert fald nok kunne køre sidelæns, men du skal have mere fart på end i svinget i hvert fald, før at bagenden kommer ud på samme måde, som den ville gøre før. Gearkassen er også stadigvæk den samme 6-trins manuel gearkasse, og man kan også godt få noget forskelligt TRD-kit hen til kabinen. Så vidt jeg kan se, er der ikke så forfærdeligt meget her. Startknappen, der står TRD start stop engine, halløj. Men ellers er det den meget velkendte rustikke Toyota Subaru BRZ. BRZ-kabinen, vi har med at gøre her, der er ikke noget decideret lækkert. Der hvor de i hvert fald har lagt deres tid og kræfter og penge, det har nok været i udviklingen af køreegenskaberne. Fordi man savner lidt flere hestekræfter, og kabinen er ikke ligefrem lækker. Det er til gengæld en sportsvogn, der handler om køreegenskaberne, det her. Kun køreegenskaberne. Men med en pris på 640.000 kroner for Toyota GT86 TRD, er rimelig dyrt, kan vi sige. Specielt når der er du et lyskryds. Holder vi siden af en Polo GTI eller en Ford Fiesta ST eller sådan noget den tur, jamen så kører de altså fra dig, og hvis du møder en Golf GTI, så er det helt katastrofalt, du altså. Og jeg vil derfor også mene, at TRD-versionen her, den er alt for dyrt købt. En almindelig GT86, så den er sjovere at køre, vil jeg sige, specielt i hverdagen, fordi den er mere livlig med bagenden og sjovere på den måde. Og så er den jo samtidig så også 100.000 kroner billigere end den her. Og jeg vil allerede mene, den almindelige GT86, der koster 540.000 kroner, er lidt smådyr, hvis man kigger på performance andre biler. Men til gengæld får man ikke en lignende sportsvogn med baghjulstræk for de penge, som GT86'eren tilbyder. Men den måtte gerne have været lidt billigere.